Kan du forudsige fremtiden? Jamen prøv lige at overveje det. Har du ikke også tænkt, når vi laver den her ændring på vores hjemmeside, så får brugerne en bedre oplevelse, og så kommer vi til at sælge mere? Det er jo helt naturligt at tænke sådan. Det er faktisk sådan, langt de fleste designbeslutninger bliver taget. Det er sådan, det meste IT-udvikling foregår. Men der er bare et problem. Vi kan jo ikke forudsige fremtiden. Eller for at være mere præcis, vi kan ikke forudsige ændringens betydning for vores brugers adfærd. En grund, det er de her kognitive biaser. Vores menneskelige hjerne tager simpelthen nogle smutveje, når vi skal tage en beslutning. Vi tager hurtige, automatiserede og følelsesmæssige valg. Valg, som er svære at forudsige. Valg, som er komplekse. Det viser overvis af forskning i den menneskelige beslutningsproces. Det er velbeskrevet. Og så har vi også de her A-B-split-test, hvor vi kan se, at når vi tester en designændring, som vi troede så meget på, og som vi havde investeret så meget i, at så gav den slet ikke det ønskede resultat. Det sker ikke bare en gang imellem. Det sker hele tiden, for alle. Langt det meste webudvikling, det sker på baggrund af forventning, ikke baseret på at teste eller at måle sig frem. Men sådan behøver det jo slet ikke være. Faktisk har det i de sidste 25 år fungeret på en helt anden måde i store virksomheder som Google, Microsoft og Amazon, og siden da også i virksomheder som Booking.com og Spotify. Her splittester man sig frem. Man eksperimenterer systematisk og videnskabeligt. Hvordan performer en ændring og giver den det ønskede resultat. Men du og din virksomhed har faktisk også adgang til den samme proces, optimeringsprocessen. Den handler om at sætte research og analyse i system, og om at tænke en ændring som en prioriteret hypotese, der skal testes op imod det eksisterende i et AB-split-testværktøj. At nå det mål, det er lidt en rejse, fordi det påvirker jeres arbejdsgang og jeres måde at tænke på. Det er en rejse, der starter med at sløjfe forudsigelser og forventninger og investere i et langsigtet konverteringsoptimeringsprogram. Et KRO-program kalder vi det. Og det bedste ved det hele, det er performance-drevet, og der er et ægte fokus på return on investment. Det er lærerigt, det er agilt, det er skalerbart, det er fremtidssikret. Så få et KRO-audit med os i Optuner, så gennemgår vi jeres muligheder, for vi har udviklet en effektiv optimeringsproces, og vi står klar til at implementere den hos jer.